En hver, der har prøvet at sætte sig nogle mål i livet og gå efter dem og opleve det her med, måske bare i perioder, at ride på bølgen, hvor at mindsetet bare var knivskarpt og det rigtige, og motivationen den sprudlede, og vi havde nemt ved at undgå overspringshandlinger, ved hvor meget det betyder. Så tag og følg med i dagens video, hvor jeg deler min allerbedste guldkorn, så du kan hjælpe dig selv til at lykkes bedre. Smid gerne et like undervejs. Når jeg snakker om det her med at skabe det rette mindset, så er der selvfølgelig en bred vifte af ting, der kan udfordre det at skabe det rette mindset. Men der er også nogle ting, der kan hjælpe os til at skabe det rette mindset. Og i videoen her, der vil jeg lægge vægt på, hvordan vi kan hjælpe os selv til at skabe det rette mindset. Med det primære udgangspunkt, at vi bruger vores omgivelser og vores miljø til rent faktisk at skabe det rette mindset. Den rette situation, de rette omgivelser, til vi rent faktisk kan få udført opgaven, aktiviteten eller vanen. Den gode intention, vi har om at få et eller andet gjort. I forbindelse med det her med at skabe det rette mindset og komme i den rette sindstemning til rent faktisk at få udført opgaven, aktiviteten eller vanen, det vi har en god intention om, så giver det mening at forstå, at vores hjerne den elsker faste mønstre, når der skal opbygges en rutine eller en vane. Det skal være noget, den kan genkende. Jo mere den kan genkende det, og den har lyst til at gentage det, jamen jo nemmere vil det være for os at skabe en næsten automatiseret rutine ud af den her opgave, aktivitet, vane, som vi har en god intention om at få gjort. Og det kan vi bruge til vores fordel ved at sørge for, at vi sætter os i de samme omgivelser, at vi optimerer de omgivelser i det miljø, i den situation, hvor i opgaven, aktiviteten eller vanen, den udføres. Jo mere ens den er fra gang til gang, jo nemmere vil det være og skabe en rutine, en vane ud af det, jo nemmere vil det være for vores hjerne at se mønstret i det, og koble, og nu kommer kunsten i det her med at skabe det rette mindset, og den følelsesmæssige tilstand, det er det her med, at vores hjerne, når den ser mønstre, og de tidligere har været forbundet med sindstilstande, tanker og følelser, når den oplever den samme situation igen, så vil det blive et anker og en udløser til de selv samme tanker og følelser. Og på den måde kan vi altså hjælpe os selv til at komme i flow, til at få skabt det rette mindset, til at få eksempelvis optimeret vores produktivitet i forhold til arbejde, få gjort det, at vi fastholder vores motivation i forhold til at udføre træning, motion, aktivitet, og det at undgå overspringshandlinger. Det, at vi sætter os selv i en optimeret situation, i optimerede omgivelser, i et optimeret miljø, det gør, at vi kan hjælpe os selv til at gribe fat i de samme tanker og følelser og den samme adfærd, som vi havde sidste gang, og sidste gang, og sidste gang. Så det handler altså om, at du ikke nødvendigvis behøver at sidde på dine hænder, til motivationen opstår, men handling kan også skabe motivation. Så det at komme fra tanke til handling og få noget gjort, små skridt i den rigtige retning af den gode intention, vil sandsynligvis skabe motivationen hen over tid. Jo mere du optimerer din omgivelser og det miljø, du befinder dig i, den situation, hvor opgaven, aktiviteten, vanen, handlingen skal udføres i, jo nemmere vil du også gøre det for dig selv og koble det sammen med tanker, følelser og de drivkræfter, som ellers tidligere har været forbundet med den her situation, i det her miljø, i de her omgivelser. Og på den måde vil du hjælpe dig selv til at skabe et vindermindset, som rent faktisk kan komme fra intention til handling og få det gjort, som du har en god intention om. I forbindelse med at optimere vores omgivelser, vores miljø og situationen, hvor i opgaven, aktiviteten, vanen, den gode intention skal finde sted igen og igen, så kan det nævnes, at hvis du for eksempel gerne vil slappe af og komme ned i fordybelse med en god bog, så giver det rigtig god mening, at du finder et sted i dit hjem, hvor du kan sætte dig, og hvor du faktisk ikke laver ret meget andet end at falde til ro og komme ned i den her fordybelse og måske sidde og læse en god bog. At du ikke bruger det her sted, den her zone i dit hjem, til alle mulige andre ting også. For det er tit, at vores tilstand, vores tanker, vores følelser bliver bundet sammen med zonen i vores hjem, vores omgivelser, det miljø, der er lige der. Så det siger sig selv, at hvis du sætter dig midt i børneværelset, hvor der er hektisk aktivitet, og du gerne vil opnå en rolig, fredfyldt fordybelsestilstand, mens du sidder og læser en god bog, så har du gjort det rigtig, rigtig svært for dig selv. Jeg siger ikke, det er umuligt, men det vil sandsynligvis ikke være det allerbedste sted at sætte dig. Hvis du i stedet for gerne vil optimere din omgivelser, dit miljø, din situation omkring det at være mere produktiv, når du arbejder ved computeren, så giver det rigtig god mening også, at du har en zone, hvor du kun arbejder. Og
det giver også mening, at du tager et kig på din computer, for har du lidt for mange bookmarks, lidt for mange links, der driver dig hen til fornøjelse og overspringshandlinger, så vil du øge sandsynligheden for, at du rent faktisk vil komme ud af produktivitetszonen og ind i overspringshandlinger hyppigere, end du ellers ville. Så optimer zonen, miljøet, omgivelserne, situationen, hvor i du gerne vil være produktiv. Både det fysiske, men også det digitale på din computer. Der sker nemlig ofte det, at vi har alle mulige links og bookmarks og fristelser, der ligger klar. Når motivationen den lige svinger, eller der er et eller andet, der lige bliver for svært eller for kedeligt, jamen så er vi lynhurtigt klar til at trykke på et link og komme over på YouTube eller Facebook eller begynde at shoppe helt vildt. Og så har vi igen minimeret vores produktivitet. Og hvis målet og den gode intention er at optimere vores produktivitet, så handler det om at optimere vores miljø omkring produktiviteten. Og her er vi nødt til at tage styringen selv, og måske begynde at rydde op, eller bruge en browser til fornøjelse og en anden til produktivitet, og så adskille zonerne digitalt på den måde på vores computer. Herudover giver det mening måske at kigge på noget forskellige software, der kan lade sig gøre og gøre brug af, så du kan koble internetforbindelsen fra. Lad os sige, at du har meget offline work, hvor du sidder og skriver. Jamen, så kan det give mening, at du simpelthen kobler internetforbindelsen fra, så du er afskåret fra fristelsen af at hoppe videre ud på sociale medier og shopping og alt muligt andet overspringshandlingsmæssigt, som ikke leder til en øget produktivitet, og som bare vil bryde dig ud af flowet. Jo mere tilgængelige fristelserne for overspringshandling de er, jo mere sandsynligt er det, at vi ender i overspringshandlinger. Så hvis du er en type, der har tendens til at havne i overspringshandlinger, så tag at være vågen på, er det for svært, er det for let, og er det tilgængeligt. Sørg for, at det ikke er for svært, sørg for, at det ikke er for let, og så sørg for, at de overspringshandlinger, du ikke ønsker, og som er modstridende, den her gode intention, du har, og som er kontraproduktiv, sørg for at skaffe dem af vejen. Sørg for, at der er skabt friktion imellem. Sørg for, at der er skabt en barriere, eller de er gjort helt umulige. Lad os prøve at tage et sidste konkret eksempel i forhold til trænings-, motions- og aktivitetsvaner. Noget, jeg faktisk selv gør rigtig meget brug af, som hjælper til at skabe et miljø og nogle omgivelser, som rent faktisk hjælper os til at skabe det rette mindset, hjælper os til at have de rette tanker, den rette tilstand og de rette følelser, når træning, motion og aktivitet skal finde sted. Det jeg gør, når jeg styrketræner, det er, at jeg har nogle sko. Det er ikke nogle fancy sko, det er nogle gamle aflagte Converse-sko, men det er nogle, jeg godt kan lide at træne i. Det er nogle, der sidder godt på fødderne, når jeg løfter osv. Og jeg har nogle træningsbukser, og jeg har en træningstrøje, og det slår næsten aldrig fejl. Jeg forsøger altid at hoppe i det her tøj, for det hjælper mig med at fastholde det, jeg plejer at gøre. Det samme mønstre omkring min træning, min styrketræning. Og det kan du altså også bruge til din fordel. Det her med, at du måske hopper i træningstøjet, selvom du ikke lige synes, du er motiveret. På den måde, når du er i det her træningstøj, så er der to ting, der minimum gør sig gældende. Et, du har hoppet i noget sandsynligvis svedigt træningstøj, så du skal alligevel i bad, så kan du lige så godt få trænet. Og lidt er bedre end ingenting. To, det kan måske hjælpe dig til at skabe det her mindset, den her tilstand, de her tanker, de her følelser, som du ellers plejer at være kommet i, når du har trænet. En sidste ting, der kan nævnes i den her forbindelse, det er, at du lige lukker øjnene, når du hopper i det her svedige træningstøj, og så prøver lige at lukke øjnene og forestille dig den sidste gang, hvor du havde en helt fantastisk træningsoplevelse. For sådan en har du helt sikkert haft. Tænk lige tilbage og mærk de her følelser i kroppen. Mærk, hvordan varmen breder sig. Hvordan er det, det føles? Mærk tankerne, dengang du stod i den her fantastiske træningsoplevelse her. Fornem det lige, og så tag det med ind i nuet, og så kom fra tanke til handling. Alt det bedste herfra, og alt held og lykke. Jeg håber, du er nysgerrig på at finde ud af, hvordan du kan skabe det rette mindset, fastholde motivationen og undgå flere overspringshandlinger fremadrettet. Alt held og lykke. Tak fordi du kiggede med, og jeg håber naturligvis, du vil smide videoen et like og abonnere på YouTube-kanalen for mange flere tips, tricks og lifehacks til at leve bedre. Det vil betyde rigtig meget, hvis du lige smider det like og abonnerer på YouTube-kanalen, for det betyder, at jeg kan nå ud med min gode intention om at hjælpe mange flere gode mennesker godt på vej i det gode liv. Tusind tak fordi du kiggede med. Til vi ses igen, lev bedre. Vi ses.